Hej og velkommen til denne lektion, hvor vi skal kigge på, hvordan vi programmerer i WinLadder. Det første vi skal have gjort, det er at sikre os, at vi bruger det rigtige stykke PLC. Fordi hvis det er, at vi bruger en forkert en, så vil vi have nogle andre funktioner, som vores PLC måske ikke vil kunne aflæse. Normalt vil jeg gå herned og kigge, men da reklamen for det her software ligger indover, så kan vi ikke rigtig se så meget, hvad der sker. Så jeg går op i konfiguration og vælger PLC-type, og vi får nogle forskellige valgmuligheder op her. Den type vi bruger, det er den der hedder FC4A D20RX1. Hvis den ikke står til den, så skal I trykke på den og trykke på Users Default, fordi ellers vil den gå hen og vælge en forkert PLC hver eneste gang I skal starte et program op. Godt. Vi går tilbage til Home. Måden man programmerer i her i vores program kan gøres på forskellige måder. Jeg viser først, hvordan man gør med musen, derefter hvordan man bruger tastaturet. Vi programmerer fra venstre mod højre og derefter nedad. Vi skal lave en simpel start-stop med noget selvholdkreds, ligesom vi har på billedet her. Gå op og vælger en normally open. Jeg giver den adressen i0. I det er vores indgangsmoduler, det vil sige, at det er den første. Og da det er en PLC, så starter vi altid med adressen 0. Jeg kalder den her for start. Så vil jeg lave min stop-funktion. Og da jeg har brugt i0, så bliver den næste i1. Og læg mærke til, at programmet selv udfylder de resterende numre. Og jeg kan dobbeltklikke, gå ind og sige, jamen jeg vil lige have en kommentar med her, og jeg kalder den stop. Så skal vi have en udgang. Normalt vil udgangene ligge helt herude. Og jeg vælger bare at sætte den her, fordi programmet selv vil sørge for, at den kommer yderst til højre. Jeg vælger at bruge adressen M0 som et internt relæ. Hvis jeg skulle have haft en fysisk udgang, skulle jeg kalde den Q. Så skal vi have en ny linje til vores selvholdkreds. Jeg går herned og siger, at vi skal have en der. Og det er jo M0, der skal holde sig selv, så derfor hedder den her også M0. Og vi skal have lige forbundet de to linjer her. Det kan jeg gøre ved hjælp af vores blyant heroppe. Holder venstre knappen nede og slipper. Nu har vi tegnet vores start-stop med noget selvhold. Nu skal vi afprøve, om det virker. Jeg går over i online og laver simulering af det. Så har vi så selve vores program her. Jeg hopper lige væk. Og jeg kan sige, at vi har en grøn en for der, hvor vi har forbindelse igennem. Måden jeg kan teste på, om det virker, jeg kan gå hen, der hvor jeg står, og dobbeltklikke med musen, venstre musknap, så skifter den funktion. Jeg skal huske at slippe for knappen igen, det vil sige, at jeg dobbeltklikker en gang til. Jeg skulle gerne kunne stoppe den, så jeg trykker selvfølgelig på stop, og jeg skal huske at slippe for knappen igen. En anden måde jeg kan gøre, jeg kan trykke på S for at sætte, og R for reset, det vil sige, at nu har jeg sluppet knappen. Her igen, jeg trykker på knappen, og jeg slipper knappen igen. Jeg kan også vælge at trykke på Enter hver eneste gang. Eller jeg kan højreklikke og trykke på Set, højreklikke ind og trykke på Reset, Set og Reset. Nu har vi afprøvet, om programmet virker. Derudover så kan man også gøre nogle andre ting. Man kan gå op og lave en kommentar. Sige start stop med selvholdekreds.
Og jeg skal ikke trykke på Enter, men jeg skal trykke på Close. Så ser vi så, at vores rung, det vil sige vores afsnit, kommer herop med sin overskrift. Hvis jeg ønsker at have en ny rung, så trykker jeg bare på Enter, og vi hopper automatisk derned. Hvis vi ønsker at gøre det om, jeg kan højreklikke og sige Delete rung. En anden måde, man også kan programmere på, det er ved hjælp af musen. Og jeg viser den samme, ikke ved hjælp af musen, men ved hjælp af tastaturet. Og jeg viser den samme opbygning, kun ved hjælp af knapper. Vi laver en ny rung. Jeg trykker på A, så får jeg på skærmen her symbolet A, som er normally open. Jeg trykker bare på Enter. Jeg kunne også have valgt at trykke på OK. Og jeg giver den det samme navne heroppe, for demonstrationens skyld. En normal close hedder så B. Jeg kan også vælge at skifte dem herinde, hvis det er det, jeg ønsker. Og den vælger jeg så at kalde I1. Og vi har en output. Jeg trykker på OU. Så får jeg den. Og trykker på output her. M0. Jeg bruger så piletasterne til at komme hen, hvor jeg vil hen. Og siger, at jeg vil godt have den her. Trykker på A igen. Kalder den M0. Og så holder jeg venstre shift nede samtidig med, at jeg bruger pilen oppe. Og så kan jeg tegne. Hvis jeg ønsker, at jeg skal slippe eller slette en strømvej, så skal jeg holde kontrol nede og bruge piletasterne. Men nu ønsker jeg så, at der skal være en linje her, en strømvej, så holder shift, og så bruger pilen oppe. Nu vil vi komme lidt ind i de komponenter, vi har brugt, men først og fremmest vil jeg fjerne den rung 2, som vi ikke længere har brug for. Jeg kan højreklikke og gå ned og trykke på Delete og trykke på rung. Derudover også kan jeg gå op og så trykke på Delete heroppe, og jeg kan se, at jeg har en genvej, der hedder Ctrl-Shift-Delete, og vi kan slette den på den måde. Nu vil jeg komme ind i en normally open, og så se, hvad vi kan finde ud af den. Jeg dobbeltklikker på den, og ser, at jeg kan invertere den, det vil sige, at jeg kan skifte fra en normally open til en normally close. Det kan jeg også gøre heroppe på den her knap. Jeg kan gå ind og ændre dens adresse, tag name, eller jeg kan gå ind og så rette den kommentar, jeg allerede har lavet. Den her funktion heroppe, der kan vi gå ind og trykke på den, og så kan jeg se, hvilken input jeg har brugt. Jeg kan se, at jeg har brugt input 0 og input 1 som en start og en stop. Og heroppe kan man så vælge mellem alle mulige forskellige adresser. Det kommer ind på en anden film. Men når jeg er inde og har fundet vores komponent, så kan jeg ligeledes trykke på F1. Jeg kan se, at vi har en masse informationer her. Der vil som regel også være eksempler på, hvordan man bruger den specifikke komponent. Jeg kan se, at jeg har en normal open her, og en almindelig udgang, i det her tilfælde et fysisk udgang, hvor den hedder Q. Og når jeg trykker på I0, så skifter den fra lukket til tændt. Ligeledes gør vores Q-udgang det. Den går også fra slukket til tændt. Og sådan er der nogle forskellige eksempler på. Det samme gør sig gældende, når jeg får lukket alt det her med vores udgangsmodul. Her har jeg valgt, at det skulle være et internt relæ, fordi den har adressen M. Hvis det har været en fysisk adresse, så skulle den hedde Q. Derudover kan den også have mange flere forskellige navne herinde, men det kommer vi ind på efterhånden, som vi kommer igennem de forskellige komponenter. Jeg kan se herover, at jeg kan vælge 4 forskellige funktioner. Jeg kan sige en output not, et set og et reset. Set og et reset virker på den måde, at når den bliver tændt, så holder den sig selv, ligesom en selvholdkreds, men den bliver ved med det, indtil der er nogen, der trykker på reset. Det kan vi prøve at lave et forsøg med. Jeg går ned og siger, at jeg skal have en ny rung,
Og jeg vil starte med en normally open. Og jeg kalder den bare I2. Og vi har en output, som jeg kalder set. Og vi giver den navnet M1. Så skal vi have en ny linje. Nu vælger jeg at bruge den her op, vi allerede har brugt. Jeg kopierer den, det vil sige Ctrl-C, sætter den ind, Ctrl-V, ligesom alt andet. Men så kan jeg ændre dens adresse ved at enten trykke på den her, Increment, eller Decrement. Jeg kan også bare vælge at bruge plus og minus. Jeg vælger det her tilfælde plus. Og vi skal have outputen med, og vi skulle have en reset. Vi skal bare sørge for, at den hedder præcis samme adresse, som der er heroppe. Så jeg trykker på M1. Nu afprøver vi det, og jeg kan gå op og trykke her, og vi kan samtidig se, at jeg også kan bruge F5. Jeg vælger at bruge F5 for at gøre det lidt hurtigere. Nu skal vi ind og se, om det virker. Jeg trykker, og jeg slipper igen, og vi kan se, at M1 bliver ved med at være tændt. Uanset hvor mange gange jeg er heroppe, så sker der ikke noget. Først når jeg går ned på I3, som er egentlig vores stopknap, vil den slukke. Jeg hopper ud af vores simulering, og det var så det. Vi kan også gå ind og så dobbeltklikke her og trykke F1, og så vil vi så se, at der er nogle forskellige funktioner herinde, og noget af det er vi ikke kommet ind på endnu. Jump og jump in er nogle funktioner, vi kommer ind på den senere, og det samme med MCS og MCR. Godt. Det var alt for denne her gang.